Hej, i dag der vil jeg fortælle lidt om en ny Skagit line til enhånds eller lette tohånds switchstænger. Den har mange navne. Den hedder Skagit Mini Max Game Changer. Så det er sådan set en kort line, lavet ud fra Game Changeren, som har været meget populær de sidste mange år til tohånds fiskeri. Men linen har jeg været med til at lave sammen med Bo Benson fra Fairpoint Fly Fishing og Rio. Den er 4,6 meter lang, og det er en belly, så man skal også have en tip på, men det kommer vi til senere. Den findes i 3 forskellige vægte: 16,2 gram, 17,8 gram og 19,4 gram. De kommer alle tre i 3 forskellige densiteter. Der er en, som hedder Flyd Hoover Intermediate. Så er der en, der hedder Flyd Intermediate Synke 3. Og så er der en, den sidste, for at komme dybt ned, der hedder Flyd Synke 3 5. Den bliver kaldt en Skagit line. Vægten på denne her line har man lagt bag til, så man virkelig kan mærke linen, når man spægekaster. Men den har også en kraftfuld fronttapering, som gør, at når det blæser meget, når vi fisker med halvstore fluer, så er den meget nem at kaste med. Alle densiteter på hver line er 5 fod lange. Og det jeg synes, der er så dejligt med den her, det er, at de alle sammen har den her flydende bagdel, så man kan virkelig følge linen hele vejen igennem svinget over åen eller den lille elv. Det er ikke en line til at kaste super langt med, men det er en line, der er lavet til små åer eller små elve, som bare egentlig gør det meget, meget nemt at kaste med, og så samtidig fiske dybt. Så jeg har savnet den her line til mit fiskeri, både herhjemme og så til de små elve i Norden. Og det er en line, der skal prøves, fordi der er lidt med vægten. Ja, der er nogen, når de kigger på vægtene, så kigger de på pakken her. Okay, men vi har skrevet enhånds klasse 5-6, der vejer denne her line 16,2 gram for eksempel. Det er der nogen, der synes virker tungt, fordi vi skal jo også have en tip på. Og derfor så kommer man jo op i måske 20 gram på en klasse 6 eller 7. Men det er en line, der skal prøves, fordi bare kunne købe det ud af det blå uden at have prøvet den, det kan godt virke sådan en lille smule svært. Men prøv den, inden du køber. Det er virkelig vigtigt. Det med tipsene, det er, at jeg har valgt, at replacement tipsene fra Rio også, de er 10 fod lange. De er taperet, som så gør, at man får en lidt finere præsentation af ens flue. De er gode, hvis det ikke blæser så meget, men hvis det sådan blæser, ligesom det gør i dag, og vi skal kaste med en stor flue, så vælger jeg at sætte de her Light 3D Moe-tips på, som ikke er taperet. De er level, så det vil sige, at de er samme tykkelse hele vejen. Og det gør, at det bliver en lille smule nemmere at kaste den mellemstore flue eller halvstore flue, og når det blæser. Men som sagt, det er virkelig en line, jeg synes, du skal prøve. Den har gjort mit fiskeri med enhåndsstangen markant nemmere, og grunden dens korte, at den kun bliver 7,6 meter med tippen, gør bare, at jeg kan kaste steder, hvor bevoksningen er helt tæt på mig, eller jeg ingen plads har bag mig. Så gør det virkelig nemt at kaste med den her line. Så kom ind i butikken og få en snak om linen, og så går vi ud og prøver den, og så er jeg sikker på, at du vil synes, at den er super fed at kaste med.